Jamen, jeg står her med en spiller fra Tostrup Realskole, og hvad hedder du? Kajsa. Kajsa, hun gik kampen i dag. Det gik meget godt, vi vandt. Hvor meget, Kajsa? 4-0. Hvem lavede kampens første mål? Jo, jeg. Kajsa, det vil jeg godt have, at du fortæller mig om. Jeg tror, der er gået sådan noget halvanden minut eller sådan noget. Så får jeg en, jeg tror, det er fra Melu, jeg får en stikning. Og jeg ser, at der er fuldstændig frit mellem deres to midterforsvar. Og så løber jeg bare ned, jeg ved ikke om jeg løber en halv bane eller sådan noget med bolden, og så ser jeg målmanden komme ud mod mig, og så er der plads lige ved siden af en, og så skyder jeg derud. Men jeg er ikke helt sikker på, hvordan det foregik. Jeg tror, det er bare noget, der sker, når man spiller. Man tænker ikke, man er bare fødderne ting, tror jeg. Så vil jeg sige, så tænker jeg, at de tænkte fødderne godt lige ved, at jeg løber. Det var i hvert fald et flot skud. Tak. Er du generelt tilfreds med kampen i dag? Nej. Det er ikke rigtigt. Hvad kan du sige med kort ord, hvad der er, hvad man kunne sige? Vi skal forbedre os til næste kamp. Vi skal være meget mere sikre og hjælpe hinanden alle sammen, og så skal vi have noget styr på forsvaret. Tak for det. Tak skal du have. Held og lykke. Tak.